regnskaber, som man muligvis ikke har set før. Man skal så analysere dem og tage stilling til 63 parametre og finde ud af, hvad man kan gøre og regulere det her i virksomheden for at gøre det bedst muligt for at få en høj aktiekurs. Vi læser det, der hedder Sundhed og Produktion på DTU, som er en uddannelse, der fokuserer på kemi og medicin og bioteknologi. Så vores uddannelsesmæssige baggrund ligger en del fjern fra det her med at lave ledelse og strategi. Men samtidig så er det sådan noget, vi alle tre har interesseret meget for gennem længere tid, og ved at et stykke altså overvejet, om man måske skulle være gået den vej. Man vælger så at tage den tekniske baggrund først. Og så efterfølgende, så ligesom har jeg den her sideinteresse med at prøve på at sådan følge lidt med i, hvad der sker i samfundet, og prøve på at have en lidt idé om det. Og så den her konkurrence, den går også meget ud på, at man skal mere sådan analysere, hvad det er, man får ud af det, og ikke nødvendigvis have den helt store økonomisk viden om de helt store sammenhænge. Selvfølgelig kan det være utroligt nyttigt, men det er mange ting, som faktisk også kommer i sådan en slags learning by doing i den her proces. Ja, og man skal selvfølgelig både sørge for at tilfredsstille kunder og aktionærer, samtidig med at man gør det svært for sine 7 konkurrenter. Det skal altid kunne regne ud, hvad man laver. Det er rigtigt. Og nogle gange så er også en strategi, det er lidt at tænke på, hvad er det egentlig, de gør? Hvor vi sidder jo sådan ret tæt her i den her finale situation, hvor man rent faktisk kan se hinanden lidt an, og se, hvad er det, de går og pynser på, og hvordan man kan sådan læse lidt ud af nogle nøgletal, hvilke strategier de måske har lagt, hvis man nu var i deres sted. Og så prøver man så på at navigere i det landskab, som man kommer ind i. Og det er så det, som så... Det er faktisk i virkeligheden nok det, der gjorde, vi vandt. Det var, at vi i første beslutning gennemskuede, at alle nok ville gøre det samme, som vi også havde tænkt os at gøre. Ja. Og at vi så lige sagde, nu skal vi lige passe på, at vi ikke rider for meget med strømmen. Hvis vi husker, at de andre de gør nok det samme som os, fordi de giver lidt til selv, når de gør det. Så vi passede lidt på og var lidt konservative. Det havde de så også. Så udover det, så der var et stort uudnyttet potentiale i et internetmarked i den her case, hvor der kunne gøres noget. Og det var ret tydeligt, at der var ikke sat nok fokus på det område. Og udover det, så var der sådan en meget stor ubalance i de 3 fiktive produkter, som man arbejder med. Hvordan de sådan ligesom var vægtet i firmaet. Og det gjorde, at man kunne sætte uden og ligesom... bruge rigtig mange penge. Omlægge parametrene en smule, og så få et væsentligt større udbytte, altså investere i det produkt, som gav mest afkast, både per produkt og også sådan totalt set. Og udover det, så var en stor udfordring i den her case, det var, man havde så mange penge, så man var fristet til at gøre alt muligt mærkeligt. På samme tid. Der skulle bare skydes efter alt, stort og småt. Alt skulle prøve, så man kunne ramme, så man kunne få den sidste krone ud af alting. Problemet var bare, at hvis man gjorde det, så var man i en utrolig sårbar situation, hvis der skete noget mere. Og problemet var også, at når alle gjorde det, så kæmpede man om de samme markedsandele, ikke? Og det alle gjorde ikke det. Men om beslutninger. Det at tage beslutninger, sådan helt overordnet set, hvad er det, man skal tænke over? Hvor det sådan ligesom blev sat op i kasser, at altså, hvis du tager den beslutning, så får der konsekvenser der. Lidt ligesom Carl Christian fremhævede i sin tale her til middagen. Så skal man ikke nok med at tænke, hvordan er det gået? Det vil man gerne gøre igen. Man skal hele tiden tænke, hvad gør de andre, og hvad er konsekvensen af det her? Så nogle gange er det bedre at tage en beslutning, som man ved, den gør nok ikke super godt. Det er ikke 100%, men til gengæld kan den ikke gå galt. Ja. Så er du safe. Og ja, altså, når du skal tage 5 beslutninger med 66 parametre, som det er her, så er der nogle af dem, man går galt i byen med. Og det er desværre nogle gange fejlene, som man bliver straffet hårdere på, end det er de få steder, hvor man så lige rammer plet, fordi alle laver mindre fejl, og man kan ikke forvente at ramme plet, men lave en stor fejl et sted, det kan nok være... Det skal man helst undgå. Ja. Vi har jo det her Excel-ark, som vi har tænkt os at finjustere i. Vi har en masse underark i det, hvor vi henter alle vores informationer ud fra de forskellige filer, vi får tildelt. Og på den måde, så kan vi få de data, vi skal bruge til at analysere. Så vores plan er, at vi skal have dataen mere frem til os,
den skal være lettere tilgængelig, så vi kan tage beslutninger hurtigere, så vi ikke behøver at spilde tiden. Så det... Ja, og måske inkorporere noget dynamik i det, at man tager mere højde for, hvad de andre egentlig gør. Fordi som der nu er det lidt statisk, det tager meget højde for, hvordan det er gået os. Hvilket selvfølgelig også bliver afspejlet af, hvad de andre har gjort, men ikke hvad de andre gør. Og lige præcis. Det er nok det vigtigste. Og hvis vi snakker om de andre hold, så kan vi se her i den her finale, der var nogle af de andre hold, der lavede nogle stigninger, som var langt større, end hvad vi lavede på noget som helst tidspunkt. Så selvfølgelig skal vi også til at kigge på noget statistik og finde ud af, hvad var det, de gjorde der, hvor de lavede de store stigninger, og hvordan kan vi måske inkorporere det i nogle af vores strategier. Selvfølgelig kender vi ikke vores strategi for en case, vi aldrig har set, men derfor så er det meget rart at have nogle andre ting i baghovedet. Og ligesom, have nogle tricks. Have nogle tips og tricks, og det kan vi jo, har vi lært rigtig meget af nogle af det, som de gjorde.